Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Så i dag skal jeg ud til sådan noget spring, altså sådan noget showjumping for ponyer. Hvad det nu hedder? Spring for ponyer. Ikke fordi jeg skal være med til det, men jeg skal ud og se det. Så ja, det tænker jeg vil tage jer med på. Ja, det bliver mega spændende og sådan noget. Vi skal med bussen om lidt, så ja, jeg kommer nok ikke til at filme så meget herhjemme, også fordi jeg skal ikke have noget med. Det var faktisk meningen, at jeg skulle filme, altså sådan, at den her fredag skulle være en rødlejr, men det bliver alt på presset. Det kan jeg sige, det kommer næste fredag. Ja. Så vi tager afsted om lidt. Fuglene har lige fået lov til at være lidt ude, fordi de skal lige nå at strække vingerne, inden jeg tager afsted. Men ja, jeg skal med bussen, så ses i bussen. Vi er kommet af en bus, og nu venter vi bare på, at vi skal med den bus mod Odense. Så ja, det blev faktisk, ja, det tager lidt længere tid med den, end det gjorde med den anden bus. Så ja. Det er jo langt. Okay, nu er vi nået frem, og på lige at se, der er sygt mange trailere. Vi skal over til den der Jyske Bank Arena. Så ja, det bliver mega fedt. Og der er heste derovre. Oh my god. Så er vi kommet til opvarmning. Fuck, der er mange. Små fint springvasker. Ja. Oh my god. Jeg skal lige filme med de der to. Velkommen til startsignalet til Spanien. Ruder på sin morgen. Carriva. Vi skal have snart 4 med på banen. Det er Eva Kjell Jensen. Og i slusen, der er snart nummer 5. Jørgensen, som har. Der er ikke røget nogen endnu, men det er godt nok tæt på det. Ja. Her fik de Fanø og Holmens Princess. Cecilie K. Mikkelsen er med på banen og med en musiktur, og i slusen, der har vi Victoria og Warman Vesterbo. De brødre, de søstre brødre, de der to.
Du fik jo en bund, jo. Vi har lige en Filippa på banen. Nå. Mor. Vi har lige en Filippa på banen. 2 sekunder. Det går godt. Der er far over fældet. Ej, der var en rød en. Tankefuld, han står altså lige der. Ja. Kan du se? Ja, det er ham. Det ved jeg godt. Der er da sikkert også nogle af dem, han... Fur, det var det. Ja, fur, det var det, far. Med jump for front. Start 10 år klar. Det er en hest. Og i slusen er det start 11. Stella Julie. Ja. Mm. Nu har bare arbejde. Han styrer den rigtig fint. Altså, Det må man sige, han var virkelig styr på. han. Om der Det er han, mor. tuder altid, jeg kan ikke holde ud. Der er en der er glad. Jeg vil gerne springe mere, mor. Mor, jeg vil gerne springe mere. Ja. Nu har vi lige set etterponyerne springe, så lige nu er faktisk er 3 ponyerne i gang. Så ja, vi går lige rundt i stallen nu, fordi det er super fedt. Der er lige nogle fjordheste. Nogle fjordheste, ja. Og også et favorit til her, Johanna Peter. Det ligger ikke flere ud, vel? Nej. Lige fra en kvalitet 46,09 sekunder. Og lad os se, om det holder. Det er også de 5 bedste sæder til City-konkurrencen her op i Jules tid. For lige nu der er det Jolanda Petersen og Mike Queenie med start 20, der er på vej med første forhindring. Det betyder jo, at det er start 21, der er klar. Med på banen er Kasper Roberg, han er start 22. Og Ida Dalhøj Kammersen har der klar start til 23 i slutningen.
har vi så set toerponierne. Vi nåede ikke lige at se så meget af treerponierne. Vi nåede faktisk kun lige at se vinderoverrækningen. Eller sådan, ja. Så ja, spiser jeg lige en hotdog. Flotte. De her cremer. Især i den her farve. Elsker dem. Her. Hvor er det den her? Ja. Den her. Jeg vil gerne have det her. Det er sygt fedt. Eller det der. Ej. Nu har vi så været ude og se en mere. Eller sådan set en runde mere. Så nu. Og vi skal også lige hen og kigge lidt i shoppen. Så nu går vi bare lige rundt i stederne. Så ja. Okay, nu er det dagen efter, og vi skal faktisk derud igen i dag. Men det tænker jeg ikke, jeg kommer til at filme. Vi har faktisk lige aftalt, at det kan vi faktisk godt. Det var egentlig bare meningen, det skulle have været en slap af. Men anyway, håber I godt har kunne lide videoen. Der har nok ikke været så meget andet end lige mig, der taler og spring og sådan noget. Men det håber jeg er okay. Fordi at ja, jeg havde faktisk virkelig ikke særlig lang tid til at gøre det her. Jo, det havde jeg, men der var sådan næsten andre ting, jeg gerne ville, så ja. Så i dag, der kommer jeg faktisk også til at finde klippene til min thumbnail. Så det kan man jo også sige, det er jo meget fedt. Men ja, jeg håber, I godt kunne lide den her video og sådan noget, og så ses vi i min næste video. Hej hej!